Så er det morgen. Vi er ude at gå. Der er lidt snavs på linsen. Hvorfor fanden kommer det konstant, mand? Kræfter mig, hvad jeg gør, mand. Jeg håber, I lige kan leve med det der nu. Vi er lige ude at gå vores morgentur. Som I kan se, så er farverne ændret. Som jeg snakkede om i går aftes. Hvis jeg har set det. Men jeg prøver det bare lige af nu her, for at se, hvordan det ser ud, eller om det bare kommer til at være for mærkelige farver. Fordi, som jeg prøvede i går, så fandt jeg ud af, at det er sådan... Altså, det skifter jo også i, hvor meget lys der er, hvad farvelys, altså sådan nogle ting. Så jeg vil prøve det, og så må I prøve at skrive, om I kan lide det. Fordi det, jeg faktisk optager i, det er, at billedet bare helt fladt. Så er der flere detaljer i mørket. Så når der for eksempel er mørkt, så burde der være... Ja, jeg aner det faktisk ikke selv, men jeg prøver det bare. Men Freja, vi skal ikke have endnu. Men vi er lige ude og gå morgentur i hvert fald, så lige få fyret noget krudt af. Og så har Freja åbenbart taget en bødt tomater med, selvom hun ikke kan lide at spise tomaterne. Jeg ved ikke, hvor de skal hen. Det finder vi ud af. For satan. Hvor fanden er den? Freja, hun sover til middag nu. Det vil jeg, fordi jeg fucking... Det der fucking... Jeg har lige... Hvad er det? Nå, det er for det sæbebobleværk fra i går. Det skal jeg lige få af. Men jeg vil lige hoppe put også. Så... Vi ses lige om en time eller to. Hey. Lige hurtigt til jer alle sammen. Jeg beholder kun det her skæg, fordi jeg skal bruge det til den der Pokémon-video. Det ryger jeg i lige så snart, at den er optaget og færdig. For det er fandme ved at blive halvulækkert at kigge på. Vi sidder lige og spiser is. Vi sidder for lige at få is af i varmen. Er det dejligt for jer med is? Ja. Det er fandme varmt i dag. Ligesom det har været i andre dage. Sindssygt vejr. Jeg skal se noget her ved lyset. Jeg kan se to pletter på linsen, som jeg ikke kan få af lige nu, før jeg lige har noget brillerens. Men ellers så har jeg begyndt at gå med den her nu, så jeg kan vaske den lens. Jeg gider ikke høre på jer mere. Der er en lille glad mand, der smiler op i hjørnet. Er det snavs, eller hvad er det? Ja, nå. Vi er på vej ind til byen nu. Freja, hun sover til middag, skulle jeg så sige. Hun sover over nu aften, og så er jeg på vej ind til byen, hvor jeg skal ind og være sociale med Mathias og Lunde. Så lad os komme ind og være sociale. Så har vi lige fået noget proviant. Jeg skal ind til byen og mødes med Mathias og Lunde. Jeg så lige, der var en deroppe ved busstoppestedet, der er smidt en lure, så den kan jeg lige sidde og nyde godt af. Der går lige 20 minutter, før bussen kommer nemlig. Men jeg skal ind til dem og være social. Det kræver det nogle gange at være, så vi skal ind og være sociale i hvert fald. Så lad os komme ind til byen og være social. Hvor vidste du det fra? Jeg har set ud af øjenkrogen, at der kom et eller andet beskægget med en gående. Ja. Ikke nøjeren. Skal vi ind og være sociale? Ja, men Lund er ikke kommet endnu. Så må vi lige vente med at være sociale, indtil Lund kommer. Hej! Hej! Det tog sin tid, hva'? Så kunne du være her. Så kunne jeg være her. Skal vi ned og være sociale? Ja. Det er godt, du kom. Jeg forstår ikke selv ideen med det. Skal du spille computer nu, Lund? Jeg skal spille League of Legends.
Okay. I skal spille LOL? Ja. Jamen, så vil jeg spille noget Pokémon imens. Kan du sætte nogle lure her? Eller lure, eller hvad det hedder? Det vil jeg lige tjekke. Så spiller med, at du bliver blå her, så bliver guld. Ja, hvis du kommer level 7 med herinde. Hvad er vores drømme? Nu skal jeg pille den. Går du meget op i det? Så har vi spillet. Hvor lang tid har vi spillet? 2,5 time. 2,5 time. Og nu skal vi ud og fange nogle Pokémons. Jeg skal ikke. Jeg tager hjem. Jeg skal ikke. Det skal jeg bare ikke lige have på film. Super. Nå, men mig og Mathias, vi skal ud og fange nogle Pokémons. Ja. Vi ses. Vi ses. Hej. Jeg er under pisse i tæerne. Ja, jeg kunne fandme heller ikke fange den, så var det derfor. Men skulle du Pokémon alligevel? Jeg er jo i gang med at hente det. Vi tager ned på havnen lige se, om der er nogen, der hænger ude dernede. Jeg smiger lures. Shotgun. Om der er i din bed, barn. Silly reload. Nej. Det er for sent. Pokémonen ikke givet lige i Pokéball. Fordi de er for stærke til dig. Skal du ikke have sæle på, eller? Jo, men jeg skal lige se, om vi kan... Nå. Vi tager ned på havnen. Der er også bare generelt mange. Se, der holder bare, biler. Prøv at se, hvor mange mennesker der er, Lund. Er der ikke mange mennesker? Hvor er det? Er der mange mennesker? Så skal du sige ja. Ja. Okay. Får du lige en monster? Bunder den lige. Den skal jeg have, den. Ja, sej dog. Skal jeg lave købebrugen, eller? Så er det okay. Hvorfor kan du have fanget, når jeg lige har fanget den? Fordi alle kan sgu da fange de samme. Det giver da ingen mening. Det er, ikke, det er da ikke fedt. Det var sgu da okay, var det ikke? Vi skal vise dig, hvordan man fanger den, eller hvad? Er det for curveball først? Søger jeg så great ligesom mig også, eller hvad? Jeg skal så great af, eller hvad? Okay, mens jeg filmer. Rigtig great. Der fik jeg sgu lige det ikke, drengene. Fik du det ikke? Ja. Det er sikkert så dog. Skal du kode det? Den der, så fik jeg den otte. Fedt. Så flot. Hvad gør jeg så med det? Kan du lige gå? Lund. Skal vi ud og gå 5? Du skal gå 5 km nu. Hvad er først så, når jeg har gået 5? Så får du en Pokémon. Så får du en Pokémon. Lol. Jeg kan bare, jeg kan da bare vente på, at der kommer en her. Så kom jeg level 23, og jeg vil tage hjem nu. Jeg som sagt har prøvet at optage med nogle andre farver hele dagen i dag. Og det glæder mig til at prøve at komme hjem og lige at lege med og se, om det overhovedet ser optimalt ud, eller om det bliver for filmagtigt, eller om det ligner noget vlog. Så I må godt lige skrive, hvad I har syntes om de her, hvordan det har set ud i dag, fordi det er anderledes, og det ser måske lidt for filmisk ud til nogen. Men jeg vil lige prøve at tjekke det ud, og jeg skal også lige lege lidt med det. Det kan godt være, at det ser sindssygt grimt ud nu, jeg kan blive bedre til det. Men nu ser det i hvert fald ud sådan her som i dag, så må I skrive, om I synes, jeg skal blive med at filme det på den her måde her. Man kommer til at kunne se mere i mørket og sådan noget, når jeg gør det her. Så det er altid en god ting, så det ikke er helt mørkt. Men det er selvfølgelig stadig mørkt, men ikke helt mørkt igen. Men jeg håber, I er nødt til med. Vi ses. Jeg tager hjem nu. Vi ses i morgen. Hej.